Efter nogle meget intense og mørke uger i OB-land, står vi nu over for endnu en udfordring, hvor vi i dag møder Hvidovre IF. Der er suspenderinger, der har været trænerfyringer, der er en midlertidig træner, og der har været rokering i startopstillingen. Om det er i dag, vi er i pote, finder vi ud af. Vi har i 5 måneder ikke vundet på hjemmebane. Lad os se, om det bliver i dag. Der spiller kvarter. Spillet det bølger meget frem og tilbage. Jeg ved, OB har i hvert fald ikke lyst til at være det første hold, der taber til Hvidovre. Så de går i hvert fald 100% efter sejren i dag. Jeg ved ikke, hvad Hvidovre gør, men det bliver spændende at se. Første halvleg er netop færdiggjort. Der står stadigvæk 0-0 ved pausen. Jeg har bølget lidt frem og tilbage, men jeg er sikker på, at i anden halvleg, der går OB længere fremad, fordi 3 point, det er nødvendigt i dag. Det, man frygtede allermest, det skete. Hvidovre bakker foran 1-0. Der er kun en halv time tilbage af kampen, så man må håbe, at OB de kan give et lille modsvar. Ja, der gik ikke længe. Der gik 1 minut, så var der en ny scoring. Hvidovre var foran 2-0. Det er lidt som om, at alt, der kan gå galt, det går galt. Som jeg fik sagt, da OB de kommer bagud 2-0, alt hvad der kunne gå galt, gik galt. Spillerne var vildt skuffet, men dem der var endnu mere skuffet, det var dem der stod på tribunen bag os. OB-spillerne blev mødt af en hel tribune med ryggen til. Og når man er fan, så ved man godt hvad det betyder. Det er ikke sjove tider i OB, og mørket er for alvor over klubben nu. Mange tak fordi I så med. Jeg er glad for at I følger med.